Denne video gennemgår, hvordan du første gang henter og logger på Onboard-appen. Formentlig vil du have modtaget en velkomst-e-mail som denne. Der kan du klikke Hent appen. Ellers kan du også altid søge på Onboard i enten Google Play Store eller App Store. Når du har installeret appen, så klikker du Åbn. Og første gang klikker du Opret profil. Her skriver du dit navn. Du skriver din e-mail, og her er det super vigtigt, at det er den e-mail, du er blevet inviteret på, som du også skriver ind. Det er det, der vil gøre, at du får adgang til de korrekte ting i form af grupper og i det hele taget kan se information fra klubben. Derefter opretter du en adgangskode, som du kan huske, bekræfter vilkår og betingelser og klikker Fortsæt. Der vil så komme en e-mail til den mail, du lige har skrevet ind, hvor du kan bekræfte, at det er din e-mail. Så det venter vi lige et øjeblik på. Den kom der. I mailen trykker jeg bekræfte e-mail. Jeg kommer til en side, og her kan jeg eventuelt åbne appen fra. Det er ikke på alle telefoner, det virker, så ellers kan du bare gå tilbage i appen, enten ved at scrolle tilbage, som jeg gjorde, eller ud fra din forside. Nu vil du være logget ind i appen, og til at starte med kan du se et kort. Du kan se, hvor du selv er. Du kan se nogle alarmer. I det her tilfælde har jeg slået vind til. Man kan også stå strøm til, eller man kan vælge at fjerne de her, så man ikke får så meget. Det kan også være, hvis du ikke har haft appen installeret før, at den vil komme og spørge om lokation. Det er vigtigt, at du slår det til og giver adgang til, at appen har lokation hele tiden. Det er vigtigt for, at hvis du laver et SOS-opkald, så kan søfartsstyrelsen de følge dig, hvor du er, også selvom du ikke er inde i appen på det tidspunkt. Udover kortet og muligheden for at lave SOS-kald, så har du nogle faner, hvor du kan se nyheder fra de klubber og grupper og partnere, du er medlem af. Du har et overblik, hvor du kan se, når du begynder at tilmelde dig ting, så vil det ligge her. Og du kan se de forskellige fællesskaber. I vil formentlig alle sammen være medlem af en klub, hvis I er blevet inviteret på den her måde. Inde på klubben, der kan I se, der ligger en række begivenheder, I kan tilmelde jer. Der ligger forskellige opslag fra klubben. Der ligger nogle produkter, det vil sige ting, I kan booke. Oftest både, det kunne også være lokaler, det kan være, at det bliver brugt til noget tredje også. Og så kan I se grupper, der kan du se de grupper, der er mulighed for at tilmelde dig, eller du er medlem i. Grupper, du er medlemmer af, vil også fremgå heroppe. Derudover ligger der nogle partnere, I kan udforske, og for eksempel følge med i, hvad Søsportens Sikkerhedsråd lægger op af opslag. God fornøjelse.